Nå så folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Whoop fucking whoop. Den 6. juni. Morgen alle sammen. Jeg tænkte lige, det var sgu så sjovt i fredags at lave en vlog, så jeg tænkte, jeg får fandme lave en til. Der sker sgu ikke så meget andet, end at jeg sidder og skal til skole. Klokken den er 10 minutter over 7. Jeg skal køre her halv, så jeg sidder lige og får en lille kop kaffe. Ellers så tænker jeg på, at jeg har fået en masse spørgsmål på sidste vlog. Nu tænker jeg på at besvare i den her. Så nu må vi se, hvordan det ledes. Der er ikke så meget andet, end jeg skal i skole. Og der skal jeg lave noget projekt. Så det vil sige, at jeg styrer sådan set min dag selv, når jeg sådan føler, jeg er færdig. Og sådan. Så det er nice nok. Men i hvert fald, jeg sidder lige og får min morgenkaffe. Og så tager vi den bare derfra. Der var en enkelt, tror jeg, der spurgte, hvorfor at mit kamera ryster så meget, og det er fordi, at jeg sidder og holder min telefon. Og her der er nok noget, I ikke sådan rigtig ved om mig, men jeg har meget med, at jeg sådan ryster på hænderne. Og det er især galt, når jeg er ude blandt fremmede. Hvis nu for eksempel jeg står i en kø til en butik, for eksempel, så kan det godt gå helt galt. Men ellers normalt, så ryster jeg sådan lidt på hænderne. Jeg ved ikke, hvad det sådan er. Fordi jeg er ikke sådan rigtig undersøgt eller noget. For det er ikke noget, der sådan plager min dagligdag. Altså selvfølgelig, når jeg blogger, så gør det. Men ellers så prøver jeg på sådan at holde kameraet med to hænder. Nok også der, hvor I ikke ser mig blogge ud blandt andre folk. Fordi det, så kommer jeg til at... Sådan derfor, hvorfor den ryster. Det er simpelthen mig, der er en... Så er jeg sådan set klar, sådan 5 minutter før, end jeg plejer at skulle afsted, så jeg har faktisk i god tid. Så er jeg sådan set klar, jeg havde faktisk kun glemt min pung, da jeg gik ned første gang, så det vil sige, at jeg skulle lige op og vende. Så det er sådan lidt dagens motion, hvis man kan sige det sådan, fordi den bliver meget stille siden af i dag. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad der er spørgsmål, men der har været en masse at tage på. I hvert fald en af dem, det var, om jeg havde en kæreste. Og ja, det har jeg fået. Men hvorvidt og hvorledes, om hun vil være med og alt muligt i alt det her YouTube-ting, det bliver sgu nødt til at lade hende afgøre. Så jeg kan ikke sige andet end, ja, det har jeg. I min sidste vlog, der udtrykkede jeg mig lidt omkring nogle bekymringer, jeg går her. Og jeg må godt nok sige, at det varmte mig sgu lidt om hjertet at læse nogle af jeres kommentarer, sådan at I både kunne forstå mig og sådan, det hele nok skal gå og alt muligt. Men jeg tror sgu, det trøstede sgu mere end I aner. Det er sgu rart nok at få at vide fra nogen, der slet ikke kender noget til det. Sådan at man har god grund til at bekymre sig. Og jeg må også sige, at det har sgu også hjulpet mig lidt, fordi jeg har sådan fundet lidt en halvløsning, så jeg ikke bliver smidt ud næste måned. Så det er jo fedt, og det kan også godt, hvis jeg er heldig, så kan det godt være, at jeg har råd til en ny computer, men nu vil jeg heller ikke jinxe den for meget. Men ja, ellers skide godt vejr, ikke så varmt som de andre dage, men mon ikke det kommer, det er lidt overskyet, så det bliver meget fedt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er simpelthen altså det, der sker nu, det er, at din ram er død midt i grundforløbsprojekt. Ja, det er dejligt. Mit, det virker jo. Ja, det gør det jo.
Så klokken er nærmest 10. Jeg har fået skrevet lidt om DHCP. Så det har været meget spændende. Ellers så har jeg kigget på noget GTA 5 videoer. Med hvordan man kan tjene penge af det. Fordi i morgen, der kommer der den her nye DLC. Og den glæder mig lidt til at prøve. Så jeg tror jeg skal hjem i dag. Og så skal jeg spille noget GTA 5 for at få nogle penge. Men nu må vi se. Jeg skal ind og skrive DHCP færdig i min opgave. Skal til at referere til OSI-modellen, som jeg slet ikke har styr på. Så det er fedt. Det er fedt. Og hvis I ikke forstår, hvad jeg siger, så velkommen i klubben. Hvad er det, du læser, Oliver? Jeg læser lær at lave spil. Så du skal være ny spilprogrammør? Ja. Du laver den nye Hitman? Ja. Jeg kommer til at arbejde for Blizzard om 3 år. Ja. Så jeg er top spilprogrammør. Ja. Og spiller. Det bliver simpelthen meget super. Fed. Ja! Ja. Kommer til at tjene så mange penge, gør det. Helt utroligt. Skide godt. Det er det bare. Hvad I laver? Vi spiller et spil, hvor vi skal dyrke weed. Ja. Hallo, prøv lige at sige noget sjovt, det er jeg! Hvad tager en må på, når han skal til fest? Smoking! Budum! Yes, så er klokken ved nærmest middagstid, og jeg kan ikke sådan rigtig... Jeg skal sgu ikke rigtig komme videre. Jeg fik lavet noget omkring FTP, HTTP, DHCP, og så var jeg også lige inde og snuse til noget VPN, som jeg ikke kunne få helt op at køre. Så altså planen er, at i morgen der har jeg matematik og engelsk, og matematik, der er jeg ved at være færdig, det skal faktisk afleveres i morgen. Så den skal bare lige pimpes lidt op, og så regner det lidt med at kigge videre på det her FTP efter da. Og så engelsk i morgen, det ved jeg ikke, hvad han har planer om. Jeg tror bare, vi skal snakke lidt. Så det... Men i hvert fald, ellers så skal jeg arbejde videre med alt det her på onsdag. Så det bliver sgu spændende nok. Nu skal jeg lige forbi noget Fakta på vej hjem. Så tror jeg, jeg vil købe noget energidrik, for jeg føler mig lidt... godt lige bruge en lille booster. Eller en kult. Så står den ellers bare på og skulle hjem og kigge videre på alt det her computerdel. Jeg laver faktisk ikke andet end at spille GTA og kigge på computerdelen lige for tiden. Så nu må vi se, hvad det bliver. Jeg kører i hvert fald nu. Så ligger jeg på landevejen igen, og jeg må godt nok indrømme, at med den her holder, som jeg har fået af Brian, der gør det godt nok lidt nemmere at lave noget, når man har sådan nogle ting at sige på hjertet, i hvert fald komme ud med dem, fordi at man kan stadigvæk godt fokusere på vejen her, og så er det ellers bare at trykke på optag og så lade det køre, så det er jo sådan set fedt nok. Jeg skal hjem af, og så tænker jeg også lidt på, der kommer nok nogle spørgsmål angående, hvad ting jeg sådan skal deltage i her i året. Og indtil videre, der er det eneste, jeg sådan har planlagt, jeg skal til. Det er GG Festival, som bliver afholdt her den 1. og 3. juli. Og der tager jeg faktisk min kæreste med. Hun har fået lov til at komme med op og sidde. Så ellers, så er der Guldtuben til den 24. december. Den 24. september. Jeg glæder mig virkelig til at se, hvad det bliver i år, fordi i år, der er det ikke Bremen Teater, der er det Kongelige Teater, vi skal fejre det i, så det glæder jeg mig sygt meget til. Jeps, men som sagt, så skal jeg lige en tur i Fakta, og så imens jeg sidder her og kører, der er kommet i tanke om, jeg faktisk har nogle flasker om bag i, så det kunne være, at man lige skulle prøve at få afleveret nogle af dem. Jeg har det sådan, at jeg får utrolig mange flasker, fordi jeg drikker utrolig meget væske, især når det er så varmt her, som der så er noget pant på, og jeg er virkelig bare en skovl til at komme afsted med dem.
Men det er nok også fordi, jeg synes næsten altid, når jeg står med en flaskeautomat og har mange flasker, så kokser den altid op. Altså, det er virkelig, det er hver gang, og det tilder mig hver gang. Og så kan man få lov til at stå derude i sådan en flaskerum der i 40 år, før at der kommer en medarbejder og fikser det. Men det kan de jo selvfølgelig ikke gøre for. Men jeg synes virkelig, det bare er så tit, altså virkelig tit, at det fucker op. Så jeg regner med at tage jeg har en masse poser om bagved. Jeg regner kun med at tage to med, og så se, om jeg kan klare den ud af en. Det kunne være meget fedt i hvert fald. Så fik jeg handlet det ind, jeg skulle, og så valgte jeg så også at tage tre poser flasker med. Men så for at møde et skilt på døren, hvor står, vores flaskeautomat virker ikke i dag. Det er jo sådan set også fint nok, men jeg synes godt, for at være sådan ærlig over for deres kunder, så lige tilføje et igen. Fordi jeg synes satme godt nok, det er tit, at den er ude af drift. Det er puha. Hvis det var mig, der var driftsleder, så var der sket noget andet. Så var det et nyt system, der skulle til. Nu skal jeg hjem, og så skal jeg pakke de varer ud, jeg har købt. Jeg købte faktisk noget yoghurt. Det er skide godt her i varmen. Sådan noget koldt mejeriprodukter der, det kan vi sgu godt lide. Og så tror jeg lige, at jeg skal snakke med enten Søde lidt, og så må vi se, hvad det bliver til. Og ja, så ellers kigge på computerdel. Så det bliver spændende. Hey gutter, i den her vlogs kaffebrygning, der svarer vi på det spørgsmål. Har noget vand. Jeg har fået spørgsmålet om, jeg har stort kørekort, og til det, der kan jeg sige, at mit kørekort, det er ikke særlig stort, det er faktisk kun B'er. Det andet spørgsmål, det er, om jeg læser til datatekniker. Og det er det altså ikke, men så alligevel så er det, fordi hvis det er sådan, du vil være datatekniker, så skal du også være IT-supporter. Og det er IT-supporter, jeg går efter. Så er sikkert mange derude, der tænker, hvorfor ikke tage en datatekniker i stedet for nu, når du alligevel er i gang. Og så tænker jeg bare, altså jeg kunne bare godt tænke mig, hvis jeg skulle bruge det her uddannelse til noget arbejde, så ville det bare være sådan, at jeg bare skal fikse det her, og så nok om det. Fordi jeg har som regel, altså jeg er 31 år gammel, jeg er ikke råd eller lyst til at studere i 5 år for at blive datatekniker. Så IT-supporter, det er vejen frem for mig, og det håber jeg da også på, at det ender med, at jeg bliver. Jeg har også fået spørgsmålet om, der kommer mere Minecraft 1.9, og det gør der, det er sådan set det eneste, der sådan er fast på min kanal lige i øjeblikket. Jeg har ikke fået rigtig lavet noget American Truck Simulator, og undskyld gutter, men det er virkelig en død periode for mig lige i øjeblikket. Jeg har så mange ting om ørerne, og som jeg sagde i sidste vlog, så alle de her bekymringer, det fjerner lidt lysten for at være, hej, jeg har det bare super godt, og bla bla, når det er sådan, man ikke har det. Så jeg håber virkelig på, at I vil bære over med mig, og så når vi kommer til sommerferien, så håber jeg på, at jeg finder den her lyst her. Fordi der er en lille lys ud i fremtiden, at jeg sådan kan få de her bekymringer væk i det, at jeg har en løsning på det. Men nu ser vi i hvert fald, hvordan omledes det kommer til at gå. Jeg fik lidt travlt lidt pludselig. Fordi da jeg kom hjem, og så lige gik ind til Brian for at sige dag, så viste sig så, at Lazy Rig var der, og de har så leget med Brians nye computer, og har så fået flyttet alle hans datafiler over i hans nye, og så sagde han, den her gamle mål, den må du låne, indtil du får styr på dit. Og så var jeg sådan lidt, nice, og jeg kan jo ikke andet end at sige tusind tak, fordi det vil betyde, at jeg snart kan begynde at streame i HD og streame ordentligt, lave ikke have problemer med noget. Så ja, tusind tak Brian, for at give mig lov til at låne den. Så jeg sidder lige nu og er ved at installere, hvad der skal installeres på den, og så prøver jeg på at se, om jeg kan få den op at køre hurtigst muligt. Men ja, det var også, det har været rigtig hyggeligt at lave vlog for jer i dag. Der er ikke sket så meget, men jeg tror godt, vi kan få noget ud af det her. Det håber jeg i hvert fald. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du så med. Og håber på, at du ser med næste gang. Til næste gang, folks.